Hi, welcome to another video. Nu vil jeg lige fortælle jer noget. Jeg har været til Lions Cup i dag, og det skal jeg også i morgen og i overmorgen. Og vi vandt stævnet i dag. Det er fodbold. Forresten. Så ja. Det var rigtig hårdt fra klokken sådan 9 til 5:30. Så ja. Og det skal også i morgen. Jeg ved ikke, om det kommer til at være længere eller mindre. Men ja. Jeg har lige været i bad. Det er noget olie i mit hår. Og dustet det. Og ja, så har jeg bare gjort rent på mit værelse og sådan noget. Fordi jeg har lavet en lille madpakke og spist noget mad. Madpakke til i morgen. Og fået lige pakket nogle ting, som jeg også skal have i morgen, som jeg ikke havde i dag. Men jeg vil lave sådan en lille self-care, because jeg føler bare, at jeg har brug for det. Så jeg vil lige vælge den ansigtsmand i to sæt. Så lige præcis i den her kasse er der ret gode goodies til. lige nu har jeg kun to, men jeg havde tre. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal bruge. Jeg tror, jeg vil bruge den her. Det her, det er den, jeg kommer til at bruge. Så der står, at først skal man vaske sit ansigt, så put den på i 10-20 minutter. Jeg tror, jeg vil gøre det i 15 minutter så. Og så putter man den på. Ja, altså man vasker sit ansigt, så har man den på. Og så tager man den af. Og så vil jeg ligesom bare lige lade komme ind i mit ansigt. Bagefter vil jeg bruge dem her. Som er sådan nogle eye patches. Som jeg også gerne vil bruge, fordi at... Det har jeg bare lyst til. Så det er dem, jeg kommer til at bruge også. Så kommer jeg også til at bruge sådan nogle her bumse ting. Og ja. Og så lidt creme. Så jeg tænker lige, at jeg skal vaske mit ansigt. Jeg skal selvfølgelig have min headband på. Og det er virkelig creepy for min telefon. Den har ikke gjort det her i så lang tid. Så jeg vasker lige med den, så jeg tror, I kommer lige med mig. Ja, nu er jeg her. Min reklame. Brug denne her. Man får det perfekte hud. Smooth. Okay, det var lige sådan en mærkelig ting, jeg lavede. Men ja, jeg bruger den her, og låret det faldt af. Eller jeg tabte den, og halvdelen af det. Alt det her, det var helt nyt. Alt det der faldet ud. Jamen ja, jeg lå det gik i stykker, så nu har jeg bare åbnet den. Men den bruger jeg til mit ansigt. Så ja.
Okay, så der kom en speedversion i det, men ja, lige nu, så har jeg lige vasket mit ansigt. Og jeg skal bare den der ansigtsmaske. Undskyld, det kommer til at blive virkelig meget lige nu. Sådan, så kom der. Jeg er egentlig noget stille. Så tager vi den lige af igen og putter på. Fordi at... Kan det da være lige... Min telefon, den er åbnet igen. Så jeg skal lige have indstillet min telefon, og så kommer jeg tilbage. Så ja, min mor er gang med at indstille den. Så ja. Hvad er det? iPadges. iPadges? Ej, du skal putte den der her. Ej, du skal putte det her. Okay. Okay. Så nu har jeg min lille liste med at... Okay. Ansigtsmaske. Okay. Okay. Så vi skal det på min hud nu. Okay. Okay. Jeg kan ikke få den ud heller. Den virkelig klistrer. Okay. Okay, det her, det skal jeg have på min ansigt, og de plejer faktisk, den er virkelig gooey. Ej, fuh. Oh my god, det? Okay, nu ved jeg ikke lige, om I går, fordi jeg sætter det ikke hen til mit hjælp. Så jeg føler, at det ville være dejligt, hvis ansigtsmasker var varme, men det ville også være klamt. Det kunne jeg få bare sådan. Strøm, men nu sætter vi en timer. Timeren begynder nu. Nu vil jeg lige tage nogle selfies. Så har jeg lige taget den her af, og det glemte jeg, at jeg ikke skulle. Ja. Hvis man lige hører det hurtigt ud. Ja. Yeah.
bøfset, og det er lige mit ansigt. Og når jeg har gjort, når jeg har gjort det, så putter jeg dem her på. Jeg skal faktisk lige læse pakken, tror jeg. Det er en god idé. Så ja. Okay, så de her, de skal sidde i 20-25 minutter. Så ja. Jeg lader det være i 23 minutter. Så ja. Det begynder så småt at blive tørre. Det klister. Og så siger det, at man skal bruge det 1-2 gange om ugen. Jeg kommer kun til at bruge det en gang for lidt. Men jeg kan være helt klar flere pakker af dem her. Men jeg vil bare lige sidde lidt og hænge ud, indtil det er lidt tørt. Jeg har siddet her i en halv time, ikke? Og bare slappet af. Men nu tager jeg den her på. Så vi skal lige have en timer. Jeg tror, de vil nok være lidt behageligere. Okay, så nu putter vi den på her. Så det er sådan her, det lige ser ud, indtil videre. Jeg kom lige til at ødelægge den, men det sviger. Så det her, det sviger, men det er okay. Nu skal jeg bare vente 30 minutter. Og så kommer jeg tilbage. Der er 6 minutter tilbage, og jeg er i hvert fald i show. Klokken 7 minutter over 9. Jeg tænker, jeg vil gå hen og børste tænder. Og så rulle mit gardin ud, og så kommer jeg tilbage. Så ja, nu har jeg fundet nogle bumseting på, som jeg har brugt. Jeg har et eller andet klister på min hænder. Og jeg har lige børstet tænder. Så jeg putter lige de her bumse til, hvor de har de her. Som I kan se, har jeg allerede brugt sådan helt den her pakke. Jeg skal lige kigge i spejlet. Og der er kun store ting, at vi har brugt alle de små åbenbart. Jeg børster lige mit hår ud og tager. Okay, det er mit hår. Det børster jeg bare lige ud igen. Nu vil jeg bare gøre min seng klar. Og så. Ja. Nu er tid gået, så nu skal jeg tage dem her af. Nu skal jeg massage det. I et minut sætter jeg lige tager. Så ja, nu er tiden begyndt. Det ser ikke lige dumt ud, det her. Så, sekunder.
5 Sekunden. Okay, so den sidste til. Jeg vil lige tage en ørering og lige putte den lige hurtigt igennem i alle mine. Så jeg ved, at de ikke gror sammen. Man må jo gøre dem på til lejenskab. Det kun var én dag. Nu føler jeg mig helt frisk. Nu vil jeg putte lidt læbepomade på. Ret meget faktisk. Men ja, tak fordi så med mit hår, det er så blødt lige her foran, og det har været et endelig resultat. Det her var lige sådan en video, jeg havde brug for at lave. Det var så dejligt bare lige at få taget bad, slappet af. Ikke noget sådan. Så ja. Jeg kommer helt klart til at købe lidt i de der ansigtsmasker, fordi den var rigtig god i forhold til den, jeg købte sidst. Den var lort. Så ja. Jeg tror bare, jeg siger godnat. Tak fordi så med. Jeg vil ikke tage i seng nu, fordi at jeg har lunchkop, og jeg vil gerne have. Jeg vil ikke være træt. Så ja. Vi ses.